Og der så nåede hele min nye familie. Glæden og savnet er tydeligt, når Anne-Grethe Madsen tænker tilbage på sin Kina-tur. Og jeg troede ikke, man faktisk ville komme til at savne nogle mennesker, man i realiteten kun havde været sammen med i 14 dage. Men det gør jeg. Da vi sidste efterår mødte den nu 74-årige israeler for første gang, havde hun netop planlagt en tur til Østen, hvor hun gennem sit fritidsvirke som dukkehusmager havde fået forbindelse til en kinesisk delegation. Og jeg har altid egentlig syntes om alt, hvad der er kinesisk. Jeg tænkte, jeg skrev, at jeg havde ikke penge til både at bo og flybillet. Så blev jeg inviteret derover, så jeg kunne bo der gratis, ikke? Det tilbud kunne Anne-Grethe selvfølgelig ikke sige nej til, og derfor fløj hun i midten af januar om på den anden side af jorden, hvor det allerede i lufthavnen var tydeligt, at besøget af bedstemor AG, som hun kaldes af kineserne, var imødeset. Der stod simpelthen 28 mennesker og tog imod mig. Hvordan var der kommet ud til sådan en modtagelse? Det var faktisk ligesom at komme hjem til sin familie. Jeg undrede mig lidt, fordi jeg følte slet ikke, at jeg kom til et fremmed land, eller til fremmede mennesker. Det var fuldstændig som at blive taget imod af ens egen familie. Selvom hun har oplevet mange ting gennem sit efterhånden lange liv, er rejsen til Kina et af de absolutte højdepunkter. Det har simpelthen været det bedste, jeg har lavet faktisk. Jeg bortset fra min familie, men jeg fik lige en familie på over 30 ekstra. 2 af damerne derovre har adopteret mig som mor, og det er min nye datter. Så det vil sige, at jeg har lige pludselig fået en datter på 61 år og en svigersøn og et barnbarn. Og så har jeg fået en datter på 30. Og når de skriver til mig, så skriver de også mor. Og så chatter vi jo med hinanden. De har lavet en på telefonen derovre, som de faktisk chatter med mig hver dag. Og når man ser den her, så kan man se heroppe, der står AG's familie i Shanghai. Og det vil sige, at jeg chatter med 18 personer derovre. Jeg kan se den der. Den har jeg fået af min ældste datter på 61. Så bliver man jo lidt rørt, ikke? Hovedformålet med rejsen til verdens mest folkerige nation var ikke kun mødet med en anden kultur og muligheden for at holde et spirende venskab ved lige. Nogle af dem, der var der, da jeg var der, var kommet over 1000 kilometer fra, bare for at være sammen med mig en dag. Jeg synes jo, det var helt vildt. Men selvfølgelig også at kreere dukkehuse på kinesisk. En har lavet et hus til mig. AG står der på. Og på et tidspunkt, mens jeg sad og lavede sådan nogle små bitte dukkehuse med dem, så står der en lille dreng ved siden af mig. Og de har i hvert fald lært at sige bedstemor AG. Det kan jeg godt sige der på dansk. Og han stod og hæv mig sådan i jakken. Så siger han, bedstemor AG, og så kom der ellers en smør på kinesisk. Og det forstod jeg ikke et drøn af, vel? Og hver gang jeg kiggede væk, så kom den der, bedstemor AG. Og så kom smøren igen. Og se, der står han og hiver i mig, og fortæller mig en hel bunke på kinesisk. Så kom en af pigerne, der kunne engelsk, så siger hun, han ville have, at jeg skulle lave alle de møbler til ham, der var derinde i. Så måtte jeg jo gå i gang med det. Så begyndte alle de andre børn selvfølgelig også at lave noget, ikke? Tilbage i efteråret fortalte Anne-Grethe, at hun var lidt misundelig over børnenes evner til at lave eksempelvis lamper med lys i. Og siden da er de kinesiske kundskaber blevet bedre. Men de har været kreative. De har lavet små bitte krukker med mad i. Og de har lavet spisepinde. Så der har de jo været rigtig kreative. Hvad var det bedste ved at være afsted? Det var jo ungerne. Altså måden de tog imod en på. Jeg tror aldrig, jeg har oplevet folk tage imod sådan så åbent og meget hjerteligt. Og vil gøre alt for, at man skal føle sig tilpas. Jeg blev plantet for bordenden. Det var min plads. Og børnene, de gik op til mad cirka 10 minutter før, fordi de skulle sidde ved det bord, jeg sad ved. Og de kappes om det. Så jeg vil tro, jeg blev behandlet som en 10-stjernet filmstjerne. Jeg havde jo mine 2, jeg kaldte dem bodyguard, men det var de 2 piger, der kunne engelsk. En af dem var altid med mig. Sådan så, at hvis der var nogen, der snakkede på et andet sprog, så kunne vi tale sammen. Så det var jo en god ting, fordi når jeg så skulle sidde og snakke med nogen, og de ikke lige sad ved siden af mig eller noget, så kunne vi tage den på Google Translate. Det kom der meget sjovt ud af. Nogle gange så oversatte den som noget, jeg ved ikke hvad. Turen var planlagt til at vare godt 3 uger, men på grund af det omfattende udbrud af coronavirusen blev den forkortet.
Fordi de er jo meget opmærksom på den virus, der var der, og spørger mig, hvad jeg vil gøre. Nu var de jo godt klar over, at der var noget galt, ikke? Denne her viser, hvad jeg faktisk skulle i alle, i alle de 11 dage her. Eller alle de dage, jeg skulle være derovre. Og jeg har krydset af her, hvad jeg har nået at opleve. Og når jeg kommer om på denne her side, så kommer jeg jo til at misse alt det her. Og så det her om, ikke? Det var faktisk først de sidste 2-3 dage, jeg var derovre, hvor man begyndte at gå med masker på. Og der var ikke nogen i selve Shanghai, der var ramt af det, men alt var jo stoppet, fordi de ville jo ikke have nogen ud eller ind udefra. Så alt, hvad der hedder busser og tog og sådan noget, kunne man ikke komme med. Og hvis folk kom og ville ud eller ind der fra Wuhan og det område, jamen det kom de jo så ikke, fordi det fik de ikke lov til. Og noget af det, som jeg skulle have været ude på, hvor vi skulle have kørt med tog, jamen det blev også aflyst, fordi det er jo stadigvæk folkemængder, man ikke ved, om har været de steder, så man tog ikke nogen chancer på grundlag af det. Derfor var Anne-Grethe nødsaget til at vende snuden hjemad halvvejs gennem opholdet. Og sådan tog man ud, når man tog hjem fra Shanghai af, hele turen i flyet. Og jeg var jo så heldig, fordi det var det sidste SAS-fly, der fløj fra Shanghai. Men trods den ærgerlige afslutning nåede den kreative dukkehusmager at blive sendt afsted med manér. Det er den sidste aften, der var alle, der var der, de var oppe og tale til mig. En efter en, selv børnene. Så får man altså lidt tårer i øjnene. Det gør jeg selv i dag. Man bliver lidt rørt. Så kalder de mig op, og så spørger de mig, om jeg ved, hvad en rød kuvert er i Kina. En rød kuvert ser sådan her ud. Og en rød kuvert er noget, man giver børnene for eksempel til nytår. Men den bliver også givet til bryllupper og meget særlige anliggender, og det vil sige, at en rød kuvert er der altid penge i. Min røde kuvert her var der også penge i. Jeg skal lige... Der lå 1000 kineserpenge i, som næsten svarer til 1000 danske kroner. Og en hilsen. Og så fortalte de mig, at de vidste godt, hvor dyrt det var at rejse. Så de havde alle sammen splejset og ville give mig de her penge, fordi så var der til hjælp til den næste rejse, fordi de ønskede, at jeg kom igen. Og det skal jeg selvfølgelig. Alle de her følelser, de kommer mere igen, efter jeg er kommet hjem, end da jeg var derovre. Det er enormt rørende og kom til at snakke om det. Det havde jeg nu ikke troet. Efter den for tidlige hjemkomst har Anne-Grethe brugt meget tid på mindesturen og oplevelsen gennem de mere end 1000 billeder, hun nåede at forsikre sig til evigt minde. Ja, det har bare været en fantastisk oplevelse. Og jeg sidder faktisk mere eller mindre hver dag og så kigger lidt billeder. Jamen, jeg savner det. Jeg savner faktisk at være derovre. Altså, jeg savner menneskerne, altså de mennesker, som man har lært at kende. Fordi vi fik jo et fantastisk venskab ud af det. Jeg havde ikke troet, det ville påvirke mig så dybt, men det gør det faktisk. Forhåbentlig er det da heller ikke sidste gang, at Anne-Grethe siger ni hao til sin nye kinesiske familie. Det her, det er jo en familie, jeg har fået mig på over 30 mennesker. Jeg synes, jeg er rigelig i forvejen. Jeg tror, min familie er på 34 her. Så nu er den så oppe på over 60. Men det har været en fantastisk tur. En fantastisk oplevelse. Og du skal afsted igen? Jeg skal afsted igen, det er helt sikkert. Og hvis alt det der virusnået er overstået, så har jeg planer om det til oktober.